Okay, vi vil gerne lave beviset for andengradsligning, og der har vi en ligning her, og der vil vi rigtig gerne have diskriminanten over på nuls plads, altså på højre siden af denne her ligning her. Det første trin i vores ligning, det er, at vi ganger med 4a på begge sider, og så får vi så 4a i anden, x i anden plus 4abx plus 4ac er lige 0. Ja. Jamen, det næste trin, det er, at vi skal lægge b i anden til på begge sider lighedstegn. Så har vi tallene fra før, som er 4a i anden, x i anden plus 4abx plus 4ac. Og så plusser vi b i anden, og så b i anden på den anden side lighedstegn også. Næste punkt, det er, at vi trækker 4ac fra på begge sider af lighedstegnet igen. Så der har vi 4a i anden, x i anden plus 4abx plus b i anden. Og det er lige b i anden minus 4ac. Det sidste punkt her, der kan vi tage sætningen fra før og sætte ind i vores kvadratsætning, som hedder parentes s plus t, parentes slut i anden, lige med s i anden plus t i anden plus 2st. Og det kan vi så reducere til udtrykket 2ax plus b i anden lige med diskriminanten. Hvis diskriminanten er mindre end 0, så har man ikke nogen løsning. Men hvis diskriminanten er 0, jamen så bruger vi formlen 2ax plus b lige 0. I næste punkt, der flytter vi b'et over på den anden side af lighedstegn, og derfor bliver det ændrer vi fortegn til 2ax lige med minus b i stedet for. Næste punkt hernede, der prøver vi at flytte 2a over på den anden side af lighedstegn også. Og fordi der er et skjult gange her imellem, der skal man gøre det modsatte af gange, som dividerer. Derfor siger vi x lige med minus b divideret med 2a. Yes. Hvis det er, at diskriminanten er større end 0, så har vi to løsninger. Vi starter med at sige 2ax plus b er lige med plus minus roden er af diskriminanten. Næste punkt, der siger vi 2ax lige med, og så har vi flyttet b herover og ændret fortegn, så minus b plus minus diskriminanten er d. Nede i næste punkt gør vi det, at vi fjerner 2a, det vil vi gerne have over på den anden side af lighedstegn. Derfor dividerer vi i stedet for at gange. Så den hedder x lig minus b plus minus roden af d divideret med 2a.